Det her det er så FM 400, en lille røgmaskine fra Involite. Den er på 400 watt og kan have 0,3 liter væske i sin tank. Og hvis vi kigger den her om bagfra, der er sådan en indikering af, hvor meget væske der er i. Og den viser her, hvor man kan se, hvor meget væske der er i selve maskinen. Så er der et lille fint håndtag, man kan hænge den op i, eller man kan slæve den rundt med. Så er der en fjernbetjening med cirka 5 meter skabel på. Og så er størrelsesforholdene, den står ved siden af en 5 liter stunk. Nu sætter jeg lige hen foran. Så kan man se, at det er en 5 liter stunk ved siden af. De fylder jo ikke. Den fylder ikke så meget. Den er ikke ret stor. Men en lille sød røgmaskine, der kan give noget pæn røg. Vi prøver lige at... Der er cirka 3 meter hen her. Så vi prøver lige at give noget røg. Du ser. Nu har den så godt nok lidt odds imod, så den står og skyder røg ud i modvind. Men hvis man lægger mærke til, hvor meget røg den giver, så er det faktisk rimelig pænt. Så giver den faktisk rimelig pænt røgdække. Man tænker på, hvor lille maskinen er. Så til mindre fester eller små lokaler, der vil det her være en super maskine til det formål. Og som sagt, så fylder den ikke så meget. Den er lige til at have med i håndbagagen, må man næsten til at sige. Og den giver faktisk røg i temmelig lang tid, må man sige. Jeg bliver lige ved med at trykke på knappen, indtil den ikke kan mere. Så man ligesom kan følge med i, hvor meget giver den i det hele taget. Og det er faktisk temmelig meget, hvis man tænker på, at man er inde i et lukket rum. Så kunne den ikke mere, men det var da temmelig godt gjort, den lille røgmaskine fra Involite FM 400.